Dagens pep-talk, den skal handle omkring en af de hyppigste årsager til, vi overspringshandler. Overspringshandler og ikke formår at komme fra tanke til handling. Der er to primære årsager til, vi overspringshandler. Enten så sætter vi standarden for høj, fordi vi er super motiveret i motivationens rus, der kan vi klare alt, tror vi. Det vi så ikke formår, det er at holde niveauet på den lange bane, og derfor ender hele projektet tiltaget i skraldespanden. Det er simpelthen for svært for os at holde ved på den lange bane. Grund nummer to, det er, at vi vælger et projekt eller et tiltag, som er ret kedeligt. Det er faktisk slet ikke noget, der motiverer os på den lange bane. Så det kan godt være, at vi kan på viljestyrke tvinge os til at holde ved det her tiltag her på den korte bane, men det er simpelthen for kedeligt. Så kunsten er altså at finde balancen, så dit tiltag eller dit forandringsprojekt, det bliver tilpas spændende og udfordrende. Ikke kedeligt. Og ikke for svært, men derimod så let, at du kan holde ved det på den lange bane. Så med den her pep-talk, der håber jeg på at kan invitere dig til at udfordre dig til at være nysgerrig på de tidligere tiltag og projekter, du har haft kastet dig ud i, som ikke lige helt endte i den succes, du egentlig håbede på. Prøv lige at give det med service-check og prøv at se, om de rent faktisk var lidt for kedelige, eller var de lidt for svære, og hvad kunne du have gjort ved dem for at gøre dem lidt mere udfordrende og interessante, og lidt lettere at holde ved på den lange bane. Så kan du jo tage den læring med til de mål, ønsker og drømme om tiltag og forandringsprojekter, du har i dit liv lige nu og kommer til at have fremadrettet. Og så prøv at give dem en trykprøve på, om de er for kedelige, om de er for svære, og hvordan du kan gøre dem mere interessante og spændende og motiverende. Og samtidig så let, at du kan holde dem på den lange bane. Jeg håber, videoen her kan hjælpe dig til at undgå flere overspringshandlinger på de her grundlag, så du kan opnå den succes, du fortjener. Og i syvende og sidste ende, kom til at leve bedre og få mere ud af livet. Indtil vi ses igen, lev bedre.